Og Lyngby startede gnistrende af selvtillid. Med dette nedgående angreb efter kun et minut spil. Bolden til Ugo De Lorenzo. Dejlig lobforsøg og en pragtredning af målmand Peter Kjær. Og på det næste hjørnespark minuttet efter, Michael Christoffersen. Erik Larsen til Michael Schäfer, der får chancen, men loppet for højt. Men først efter 18 minutter spil gik det galt for Vejle, som har maksimum point på udebane i denne sæson. Allan Simonsen, Carsten Petersen, Jakob Friis Hansen, Michael Schäfer. Igen til Michael Schäfer. Ingen går til ham. Hvad gør man så? Jamen, man tager chancen, og målmand Peter Kjær får langt fejmet. 1-0 til Lyngby. Vejle præsterede i et udmærket kombinationsspil midt på banen, men uden at skabe chancer før midt i halvlejen. Godt udspark. Opfanges af Carsten Petersen, og selv skaber scoringchancen med en god redning af målmand Bo Nielsen. Michael Spangsborg til Ugo Lorenzo. Og Torben Luxøj spiller den fremragende sweeper til Finn Christensen. Carsten Petersen. Johnny Mølby. Henrik Risum. Og indkast. Og det tager Henrik Risum sig selv af. Langt indkast. Bokset dårligt væk af målmand Bo Nielsen, og en behersket helflugter fra Allan Simonsen til udligning 1-1 efter 31 minutter spil. Et dejligt mål, Allan Simonsen. Og 4 minutter senere bringer Dennis Foss Nielsen sig selv i vanskeligheder. Ben Christensen i råberbolden. Elegant til Allan Simonsen, som igen tryller alene med målmand Bo Nielsen. Har også held med sig til at øge til 2-1, men meget plads var der ikke til Allan Simonsen. Og kun 2 minutter efter udspark fra Peter Kjær. Det er Ben Christensen. Henrik Risum overlapper. Men en perfekt aflevering her til Ben Christensen. Men desværre får Vejle lige forbi. Og så bolden til Allan Simonsen. Men her redder overliggeren for Lyngby, så første halvleg slutter 2-1 til Vejle. ...45 sekunder efter pausen, hjørnespark til Vejles Carsten Petersen. Finn Christensen til Bent Christensen, der er helt fri, der er Lyngbys offside fælde glipper, men Lyngby slap med skrækken. Men det blev optakt til Vejle lejestue mod et usammenhængende nervøst Lyngby-forsvar. Allan Simonsen. Og så bolden til Julian Barnett. Og læg mærke til her, hvordan Allan Simonsen lynhurtigt løber i position. Kan score selv, men vælger den helt frie Ben Christensen. 3-1 til Vejle. Ja, så let gik det for Vejle. Et spil med omtanke. Klassespil. Og et par minutter senere, frispark til Lyngbys Michael Christoffersen. Og igen et af de lange udspark fra målmand Peter Kjær. Erland Simonsen. Videre til Henrik Risum.
til Finn Christensen. Kommer her. Og Dennis Fort rækker afleveringen af til Julian Barnett. 4-1 til Vejle. Og et nyt udspark for Peter Kjær starter dette Vejle-angreb. Allan Simonsen, Lars Kølbæk til Ben Christensen. Men god, god redning af Bo Nielsen. Og mere Vejle. Henrik Risum til Allan Simonsen, til Julian Barnett, til Ben Christensen. Men for en gang skyld en svag afslutning af Ben Christensen. Og så i det 32. minut. Barnett til Allan Simonsen. Fikst videre til Ben Christensen. Allan løber med og tiltrækker Lyngby-forsvaret. Så Ben Christensen selv udnytter chancen til 5-1. Og så forlod Allan Simonsen under taktfast bifald banen, ikke på grund af skade eller træthed, men fordi han skulle nå en flyvemaskine til Spanien, hvor han i morgen skal reklamere for danske mejeriprodukter, sammen med blandt andre Sepp Piontek og John Lauritsen Espanyol. Allans måske bedste kamp, siden han kom hjem fra de europæiske storklubber. Stor indsats af den lille boldkunstner. Lyngbys mest nærgående scoringsforsøg, hjørnespark et par minutter før tid fra Michael Schäfer, John Larsens hovedstød, reddes på selve målstregen. For en gang skyld havde Vejles forsvar lidt svært ved at skaffe sig luft, men ellers var Lyngby angrebet meget tamt. Det var især i anden halvleg absolut Vejles kamp. Og så kommer Vejles svar. Julian Barnett til Carsten Petersen. Videre til Ben Christensen, der er helt fri, men lægger skråt tilbage til Henrik Risum med ny god målmandsredning og slut på en dejlig fodboldunderholdning.